Puh. Ja, så kommer Tobias vel om et par og 35 minutter, tror jeg. Kæft, jeg glæder mig til at skyde den video der, så den fedeste video til Morten Mønster. Kæft, mand, mit hårde trænger skal også lige til at blive reddet op. Vi skal jo skyde den her skide video til Morten Mønster, mand. Støderne for sig. Morten, du har smidt din sko. Kom ind. Ja, du låser bare døren. Den skal ikke stå åben, synes jeg. Nå, er du klar til det? Hvad så, bro? Så, er du klar til det? Du er i gang med at optage. Hej alle sammen. Alle sammen. De ved ikke engang, hvad videoen går ud på. Det her er en video til Morten Mønster. Hej Morten, og jeg er også med på hans kanal, hvis det er. Og tillykke med dine 70.000 subs. Tillykke, Morten. Og vi håber, at vi kan komme med i din video. Ja, for ellers ville vi ikke lave den her video. Det vil vi så også. Det er jo mega fedt, jo. Ja. Altså, vi kan helt klart godt konstatere det fedeste Morten. Det er sgu hans hår og hans fede stil. Nej, for fabler du. Det er humor. Ja, den er sgu også cool, ellers ville den ikke nogen video, men han startede i... Du må sgu indrømme, hans hår ikke også, det var... Nej. Det er sgu hans humor. Altså... Ej, det der det skulle vi have aftalt. Jeg skulle lige til at kalde dig Morten. Du er ikke lige så skøn som Morten. Det skulle vi have aftalt, før vi begyndte videoen. Så prøv lige at vente her. Nu skal jeg vise dig, hvad der er det fedeste ved hans hår. Skal du vise dig, hvad det fedeste ved hans hår er? Ja, du skal jo på vise dig. Sæt dig op, Ej, så kommer jeg tilbage. Det fedeste af hans hår er, at han ligner en teletubby, og det... Ej, Malte. Det mener du ikke. Jo. Men det er sgu meget sejt. Ja. Det var du sgu ret i. Du må sgu da indrømme, at han kan noget med det hår der. Jamen, det står meget op. Ja, det er så også noget længere. Jeg kan så ikke det der med Morten Mønster hårdt. Så jeg tror bare, at den her på igen. Ja. Ja. Du skal ikke pille mit hår. Hvad skal vi sige nu? Ja, altså Morten, tillykke med de 70.000 subscribers. Ja, vi har toppet på din kanal. På 3 af vores kanaler. Ja, det sjove var faktisk... Ja, måske 40 af dem. Måske bare lige nogle omkring de 60.000 kanaler, vi har haft, har vi stået på. Ja. Så det er faktisk alle dine subs til os. Det er faktisk også. Så det er også med en video. Præcis. Se til alle hans fans, hvis vi kommer med. Og i hvert fald, Morten, tillykke med de 70.000 subscribers. Vi elsker sgu din humor. Vi begge to elsker din humor allermest. Og faktisk, allermest. hvor var du startede med at se Morten hen? Var det på YouTube eller på Facebook? Nej, det var på Facebook. Jeg så ham, jeg synes han var skidesmuk. Ja, og så hans hår, det var så smukt som du sagde. Men hans humor, den var sgu mest i top. Ja, men hans hud så jeg først. Ja, de der booby-videoer, de var fandme fede. Men i hvert fald, det første, sådan jeg så ham, det var også på Facebook. Jeg så bare det der hår der, og så tænkte jeg, en mand, der kan noget i forhold til hår, altså. Okay, jeg går faktisk ikke en skid ved hår, men det er noget fedt garn, han har. Ja. Tak fordi I så med, og til Morten. Vi elsker dig sgu. Vi ses. Peace out.